Øjnene får svært ved at fokusere, og det kan blive svært at skelne mellem lys og mørke. Du er dårligere til at opfatte situationer og udføre bevægelser præcise. Dit øjes synsvinkel er indsnævret. Du har nedsat koordinationsevne og længere reaktionstid. Du er ikke så opmærksom og har svært ved at koncentrere dig. Du har symptomer på træthed og nedsat balanceevne. Du har en dårligere bevægelsesevne og får besvær ved at tale. Så hende der. Fuck, hun var dejlig, mand. Fuck. Du får svært ved at kontrollere din blære. Du kan blive bevidstløs. Du er bevidstløs og i livsfare.